dag der skal vi altså sige velkommen til Axel Dam, som bliver den nye spiller her på holdet. Og hvis I lige vil se lidt mere til Axel, så prøv lige at se de klip, der kommer her, og så får jeg så lov til at se Axel give en gas ude på banen bagefter. Bolden ikke ligger særlig godt, og man er stadig til. Tag hatten af. Hold da kæft. Du må ikke lave dem bag om støttebenet, altså. Jeg tænker, den der lidt ligger ikke godt. Hånden bare smadret hele over her. Go! Der blev skudt på mål. Jeg vil gerne have flere, ikke? Altså. Mange flere. Nu spejser vi det op. Ja. Nu skal jeg spille. Yes. Ikke med sakset, men med afleveringen. En halvliggende bold ind. Det første timer. Eller hvad? Ja. Så vi klarer bolden ikke her. Skal ind til Kasper og Axel derinde. Nu ser vi, de kan skrue. Oi! First pick! Ligger en lang aflevering til dem. Nok mest til brystet, hvis jeg kan lægge den. Og så skal der så bare være kasse. Vi vil lige starte med at skrue, og så kan vi tage det. Skal vi gøre det? Kan vi få en kontrakt?